Jeg hedder Pimmi Kortvæs Schultz, og jeg kommer fra Weekend Måge, som Jakob sagde, og jeg er chefredgiver der. Kan man sige lige hurtigt, fordi at, hvem er jeg, og hvorfor står jeg her? Det er fordi, at Weekend Måge hjælper videre kommunen med deres klimaregnskab, og det er også deres klimaplan. Så det er også der har lavet de der fine grafer og beregninger, som Charlotte præsenterede i starten af vores program her. Det jeg lige hurtigt vil sige, det er, at vi har i Weekend Måge lige nu 9 kommuner, som vi hjælper med det samme, og 2 regioner. Så vi er sådan rimelig ind over, hvad der sker i hele Danmark i forhold til de her klimaregnskaber. Og det er derfor, jeg lige vil snakke på baggrund af det, hvad er det sådan den generelle erfaring har været. Der blev jo spurgt lidt ind til det, blandt andet Jakob spurgte lige Charlotte, hvad kan kommunen gøre, og hvordan kan vi hjælpe hinanden? Og der nævnte Charlotte lidt det her mulighed for at lave et klimapartnerskab med videre kommune, som er ligesom en måde til at tage fat på, for første tage fat på, hvordan gør vi det her i det hele taget, hvad er muligt, og hvad er vores rolle i det i en større kontekst også. Og lidt faktisk også for at gribe det, som Mohammed sagde netop rigtig godt, det er netop det der med, lad os prøve at få sat os sammen og løse det her problem sammen. Fordi det ene mand kan vi altså ikke, og sammen med de fælles ressourcer, kan vi netop så meget mere. Så et klimapartnerskab vil jeg sådan lige bare forklare, hvad det hurtigt sådan indebærer. Der er jo den her målsætning om 70% reduktion, og faktisk også på sigt en klimaneutralitet i 2050. Og inden vi ser os om, så er det altså 2050 lige rundt om hjørnet. Så nok er vi kommet så godt og så langt. Vi har stadig masser at tage fat på for at komme i mål. Så det er det, som virksomheden kan gøre, det er at sætte sig sammen med kommunen. Det vil være videre her. Og at prøve sammen at finde sig frem til nogle målsætninger og tiltag, hvad man kunne gøre. Og så er det ligesom en hensigtserklæring. Det er ikke noget, hvor man siger, at det er sådan, nu skal vi, og I skal bare levere. Det er jo et samarbejde, hvor kommunen kan, som på en politisk enhed og som en myndighed, bakke op om den omstilling, man nu har lyst til at lave i sin virksomhed. Så det er ligesom det her et aftalegrundlag, man har. Jeg har jo også blandt andet hjulpet Assens Kommune sammen med Weekend Måge, hvor vi netop kiggede på det her, og de er lige et år foran videre. De har allerede begyndt at lave sådan nogle klimapartnerskaber, og da vi sad i sin tid og kiggede på deres klimaregnskab, jamen, så kunne vi jo se, at der var ligesom en stor spiller på deres virksomhedsside, som stod for en rigtig stor del af deres CO2-aftryk. Så derfor var de begyndt at sige, kan vi gøre et eller andet, kan vi lave en eller anden aftale med det her, fordi vi kan jo ikke selv, som bare kommunen, gøre noget på vores egen ejendom. Det spiller simpelthen ikke nok. Så de der klimapartnerskaber, det var som for at lave den her tidlige dialog med virksomhederne om, hvordan man kan rykke sig sammen. Der har sidenhen også været en ret stor lokal presseomtale, som virkelig har styrket deres engagement. Og det har faktisk godt gjort, at der er kommet flere virksomheder til kommunen og spurgt, om det er noget, de kunne være en del af. Jeg kan sådan et mere konkret eksempel, det er netop, at det er den klimapartnerskabsaftale, de har lavet med Strøg og Tegl, som ligesom var den hovedaktør i Assens Kommune, som stod for en stor del af deres CO2-fodaftryk. Det lavede de så et partnerskab om, at de vil jo gerne ligesom sætte nogle målsætninger for sig selv, men hvor også kommunen siger, at vi vil jo også gerne bakke op om det. Og det er netop det her med, hvis Strøg og Tegl de laver med CO2-neutrale mursten, eller produktion af mursten, jamen så vil kommunen sådan set også prioritere at bygge bæredygtigt ved at anvende CO2-neutrale mursten. Så det her med at sige, jamen Strøg og Tegl, de vil gerne stå for udbuddet, men Assens Kommune er helt klart med til at efterspørge
det også. Og det er jo netop det, som sådan, altså, hvis der er en større efterspørgelse, jamen, så vil den omstilling i virksomhederne også være mere håndgribelig. Og netop som Mohammed også selv siger, altså, der vil være flere og flere efterspørgsel, og mere og mere efterspørgsel på de her klimavenlige produkter og produkter og produktion med en minimal klimabelastning. Så det er jo noget, som markedet begynder at bevæge sig i, og det må man jo som udbyder kunne følge med. Og for nogen vil så være first movers. Men Strøg og Tejl, de engagerer sig til at netop at gøre det her, og kommunen har også efterfølgende sagt, at altså, hvis der er noget sådan enten som myndighed, så vil de rigtig gerne bakke op om deres omstilling. Der er flere eksempler fra Assens Kommune, som står her i linket nedenunder, hvor man kan også gå ind og se, hvad der er kommet. Der er også forsyningsselskaber, som er med på de her klimapartnerskaber. Så det er sådan et bredt spektrum, hvor kommunen er med i ret mange af deres virksomheder og virksomhedernes målsætninger. Jeg vil lige hurtigt sige det her med at gribe den bold, som Mohammed kastede. Det var netop det, at det her med at kunne lave et fælles netværk, er jo egentlig også en måde at starte udviklingen sammen. Så det er også noget, som man eventuelt kunne snakke om, men altså som Charlotte nok kommer ind på lidt senere, hvad er det næste skridt i det her? Men det er i hvert fald en anbefaling her fra vores side af, Vegan Måø, at de her klimapartnerskaber er faktisk et rigtig godt tiltag.